Hymer i Riba fejrer i 2017 60 års jubilæum, og det er blandt andet med spændende jubilæumsmodeller på det danske marked. Hymer har alle år sat høj kvalitet som et af sine pejlemærker, og jubilæumsmodellerne er ingen undtagelse. Det er både hvad angår komfort og funktionalitet. Serien fås i 11 forskellige indretninger fra 465 til 590, eller sagt på en anden måde, fra 2 til 7 sovepladser. Der er med andre ord en indretning til enhver type familie. Den tilladte totalvægt går fra 1500 kg til 2300 kg, hvilket er værd at holde øje med, så du er sikker på, at din bil kan og må trække campingvognen. Den viste model har en stor sædegruppe i front, hvor bordet også kan slås ned, hvis du har overnattende gæster, f.eks. børnebørn. I midten af campingvognen er der et stort funktionelt køkken med alt det, vi kender fra et køkken derhjemme. I den bagerste del af campingvognen har forældrene soveværelse, og så er der badeværelse. Der kan lukkes af til denne afdeling. Under dobbeltsengen er der et stort magasin med plads til campingudstyr. I det hele taget er der utrolig god plads til opbevaring. Gaskassen i front er også stor og rummelig, og uden generende kant i bunden, så rummet er let at laste. Jubilæumsmodeller er altid interessante, fordi man som forbruger får en masse ekstra udstyr med i handlen. Her er der blandt andet tale om speciel møbeldesign, speciel hønestof, hyggebelysning, indgangsdør med vindue, myggenetstør og meget mere. Og hvis du så i øvrigt kan lide at campere hele året, kan du også roligt gøre det, for Hymer er en solid helårsvogn med centralvarme og mange års erfaringer i vintercamping.